Hvorfor tænker jeg ikke over her? Jeg... For helvede, mand! En tredje! Are you fucking kidding me? Det er umuligt! Det er fucking umuligt, jo! Hvad er det? Hvornår gik det egentlig op for dig, at du tænkte, fuck, pik, det smager egentlig godt? Hvornår var første gang, at den tank, den strækkede dig? Ej, kæft, du var bare en vejsvind. WHITE! Fik du en white bag? Jeg fik en fucking white bag, man! Hvad er vildt? Det havde jeg aldrig gættet. Hvad laver min mate? Han står og kalder mig, at sidder bag. One Piece! What the fuck are you doing, you piece of shit? I hope you fucking die! In real life! Nu er det her putte, han får den. Nu får putte den igen, han har fået 6. GÅ GÆT IT HVAD VAR SIN! Ja! Ja! Jeg vil ikke det, jeg vil ikke 3! Jeg vil ikke 3! Hvad? Hvad? Wow! Fuck, hvor er jeg god! Hvordan fik du den der? Fordi jeg var ked! Hvordan er du derinde så hurtigt? Altså, har du noclip på? Hvad? Hvorfor har jeg ikke head armor? Kæmpe fejl til, altså. Hvordan kan du bare one-shot mig? Jeg gider ikke spille det her. Jeg skriger lige om lidt. 3 HP, må jeg da være fri. Hvor var du? Jeg gider ikke det pis der. Renserne sylderen. Nej, sylderne renser. Thomas, nu stopper du. Men jeg løber rundt, og du sidder der. Nu tænder jeg noget fucking lys, og så er du dødsens. Ah. Nu stopper det. Nu stopper det. Hvad skal jeg? Dine fucking klamme nades, er du sød at lade være? Fuck. Nå ja. Nå ja. Nå ja. Lige præcis. Nå ja. Lige præcis. Come on, y'all. Jeg gider ikke, hvis du bare skal sidde og rykke pik. Altså, det er tilter. Jeg vidste, altså. Hvorfor flændede du så? Sig, jeg ikke helt vidste. Jeg gider ikke det der. Fuck dig, din lille fucking rotte. Okay, Thomas, nu er jeg med. Du kan se koppen. Koden, det må være det her, som der passer sammen. For det her, det er koppen nummer 1. Så du kan se, at den passer i farverne til tallerkenerne. Tror ikke det er det? Ah, jo. Så vi vender dem om, nu tror jeg så ikke, vi får koden. 1, 2, 3... Så bare prøv at sige nummer 1 der. Hvad er nummer 1? Altså, hvad mener du? Kop nummer... Eller den der ude for tallerken nummer 1. Fordi jeg har vendt dem. Jeg har sat dem rigtigt nu. Du kan også bare skrive koden, hvis der. Ja. Så hvis du... Jeg ved ikke, om det er hængelåsen, der er bankboks. Så 7. 7. 7. 8. 4, 3. Altså prøv hængelåsen, der er lige ved siden. Den der røde hængelås der. 7, 8, 4, 3. Oh, fuck, jeg håber, det virker. Ja! Hvor vildt, jeg var vildt.
Vi crackede den. Jamen det var ja, der er kun 3 på den her. Eller? Ja. Thomas går i gang med at knække koden. Jeg prøver. Bare start på nummer 1, så 2, så 3, så 4. Der er for meget her, der er sus. Jeg gør det! Ja, vi er inde. Så står der.